Velkommen til Paddelnørderne. Jeg hedder Mark Møller. Og jeg er Oskar Seber. Og det her er episode 3 i sæson 3, hvilket normalt er et aktuelt afsnit. Men vi har en gæst med i studiet. Yes. Ham, som vi måske tænkte på, da vi startede det her podcastformat, og uh, Paddelnørderne, ham vi gerne ville hylde. I stedet for Holgers ansigt ved min side, vil vi nok hellere have uh, dit ansigt, Gustav Hansen, pokerspiller, paddelspiller, Bagamon, verdensmester, godt der rygt om. Velkommen til. Jo, tak. Tak fordi jeg måtte komme. Vi har jo brugt enormt mange timer sammen, og vi har hørt mange af dine gode historier og anekdoter, og vi glæder os til, at du giver dit perspektiv på både international og national paddle, men først vil Oscar præsentere lidt af dine meritter. Der er jo mange at tage fat på. Ja, ja vi prøver at gøre det kort, for som aktier, så er der mange. Øhm, vi har jo det her paddelpodcastet Paddelnørderne, men du er måske den ypperste paddelnørd i Danmark. En af dem bruger meget tid både på og uden for banen på paddel. Det er, det, det er i hvert fald ikke helt løgn. <laughs> uh, jeg, jeg, elsker paddel. Jeg elsker sport i det hele taget, og uh, ja, nu er kærligheden faldet på, uh, på, paddel, og det er en fantastisk sport, og man kan jo se, at jeg er jo ikke den eneste, der synes det. Det er virkelig i, i fremdrift Ja, over hele verden, men uh, specielt her i vores lokale lille Danmark, der, uh, der bliver spillet mere og mere fed paddel, og uh, der er bare fremgang på alle mulige måder. Det er fedt at se. Ja, fantastisk paddelspiller, står der. Det skal være top 3 i kryds. Du uh, bruger mange timer på kryds. Uh, vi har trænet sammen så sent som i dag, og uh, både mig og dig, og du og Mark, har tilbragt mange timer i, uh, i krydsen, og uh, en af de allerbedste at træne med hjemme i Danmark. Det, det er jeg da glad for, at du synes jeg, jeg synes jo i hvert fald, det er, det er sjovt at, at kunne være med Stadigvæk træne med dig træ, Stadigvæk træne med Mark Fordi jeg, som I siger, jeg er nørd, Men jeg er også jeg, jeg vil også noget med sporten Jeg vil gerne dygtiggøre mig Jeg vil gerne se andre folk, de bedste i Danmark Dygtiggøre sig, etc. Cetera, et cetera. Så, øh, så Og jeg har lidt ambition Jeg synes det er sjovt, at jeg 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 stadigvæk kan være med, mm. øh, i hvert fald på træningsbanen. Ikke? Så, øhm, så jo, det er, bare, det er bare, bare fedt at få lov til. Ja. Det, det fik du bevist i dag. Ja. ja, jeg fik lidt på munden i dag. Øhm, hoplært. begge paddelnørder i paddel. Øh, du er en kæmpe grund til, at jeg nåede der, hvor jeg er. Og også at Mark øh, gør det super godt. Øhm, vi har begge to øh, været så heldige at træne med dig, og øh, det skal lyde en stor tak for. Og, øh, Kæmpe, kæmpe du til dig, for at vi er nået der til hvor vi er i dag. Jamen, uh, tak. Uh, jeg snakkede så sent som en, med en af mine uh, gode kammerater, Køjer, som, som I også kender, og uh, vi, vi snakkede tilfældigt om, hvad fanden, hvor lang tid er det egentlig siden, at Bo Spillerberg, Køjer, mig og dig, ja. spillede en, en hyggedobbel ja. tilfældigt. Jeg tror, vi er to og et halvt år tilbage sådan noget oktober. Øh, hvad bliver det så? Det er sikkert øh, 21. Ja. Øh, og hvor jeg ja. efter kampen ja. siger, hvad... Oscar, øh, har du ikke lyst til at blive god til padel? Ja. Øh, og det synes du, der lød interessant, og øh, du havde vist lige øh, lidt tvivl om, hvordan der var ledes med studier ja. Og, og, ja. Så videre, ikke? og så videre. Og så gik vi lidt i gang, og øh, det må jeg sige, at øh, du har jo flere for det, og det har, det har virkelig taget, taget fart. Uh, det, det var bare sjovt at tænke tilbage på, at det mm. er to og et halvt år siden, at uh, ja, så havde du heller ikke spillet mere den dengang, nej, nej, men, nej. Uh, men der er sket noget siden da. Ja, ja. ja, ja det, er det er sjovt. Der, den kan der, jeg godt huske, den match. Der er godt nok meget kærlighed på den anden side af bordet lige nu. <laughs> altså, vi skal lige have hænderne over bordet, <laughs> og <også> tænker <jeg. laughs> En af verdens mest anerkendte pokerspillere, tre gange vinder World Poker Tours og et bracelet for World Series of Poker. Korrekt. Ja, øh, jeg tror, Ja, jeg. det er, det, er, det er faktisk World Poker Tour, som øh, jeg var jo ligesom med, øh, med fra starten og, og, klarede mig godt i nogle turneringer. Det var der, hvor på det tidspunkt, hvor der måske kun var 10 pokerturneringer om året, eller 10 store events nu er der jo så meget fordi poker er øh, så voldsomt stort, men jeg har stadigvæk et godt samarbejde med dem og øh, de inviterede mig til en turnering i øh, i Vegas i øh, slutningen af sidste år og så videre, så, så jeg har jo stadigvæk selvom jeg er flyttet tilbage til Danmark og spiller en masse paddle i Danmark og så videre, så er jeg jo stadigvæk med på øh, i pokerverdenen og og øh, lidt på den internationale scene, ikke lige så meget som jeg har været, men øh, prøver stadigvæk at se, om jeg ikke kan holde på kortene. Ja. Og øh, Kært Barn har mange navne. Jeg har lige noteret nogle af dem, du går under. Gus Hansen, Mester Hansen, blev du tit kaldt ude i Ragged club, og Guzman er nogle af dem, der går igen. Der kunne sikkert også være mange ja, andre, der er helt sikkert flere. om det er ved pokerbordet i nattelivet, eller på paddlebanen, det skal jeg ikke kunne sige. Men øh, dagens øh, plan er jo, at øh, nu har du præsenteret vores øh, kyndige gæst. Vi skal som i de aktuelle afsnit, som vi plejer, igennem internationale nationale resultater. Vi glæder os til at høre dit perspektiv, Goss, Og så har vi jo en anbefaling, og så slår vi af med et lytterspørgsmål. Men først vil jeg gerne lige smide et shout-out til vores partner, State, som har lanceret en ny dose med en ny smag, og så har de faktisk også kommet med en ny smag i flaskeformat, mm -hmm. som vi har sat klar. Det er nemlig Orange Apricot, og som vi tidligere har nævnt, så indeholder det jo elektrolytter, som er præstationsfremmende, især hvis man er ude i en to timers krydsstation med Gos Hansen, <laughs> så er det vigtigt med state og elektrolytter. Ja. Så hvis I har mod på at give jer i kast med, med noget af det, der står fremme, så, er så I mere end velkommen. Ser du, Gus? Skal du have noget? Ja, det kunne man godt. Altså, jeg ser jo, at du, du generelt, når vi, når vi træner, så skal du have din første elektrolyt der efter 12 minutter. <laughs> ikke? og i dag var du ekstra træt, og det gik ikke godt for dig, så der var, der var flere var det 12, 27, 41 og 53. minut, du skulle have en ekstra <laughs> ele, ele, elektrolyt? Så det, det lyder som, øh, som en god, så øh, I, I er eksperter, så I må, øh, Jamen, I må jeg, vælge en for mig. Jeg hopper på uden brus. Det her det er den nye, hvis du vil smage. Jeg prøver selvfølgelig den nye. Ja, gør det. Men så tror jeg måske, at jeg hopper på... Dusen, så Ja, og imens øh, gutterne tager en torv, så kan jeg præsentere vores anden partner, som er bare en med den t-shirt, jeg har på nu. Øh, super lækker tøj, som både kan bruges onkort og offkort, og øh, rigtig god kvalitet for pengene. Og med paddle 15 kan I få 15% rabat på deres hjemmeside. Så gå ind og tjek det ud. Så er vi igennem vores øh, dejlige partnere, og det betyder, at vi kan gå videre til de internationale resultater. Der har jo været en del Premier Paddle-turneringer, siden vi, vi snakkede sidst, øh, Oscar. og der har jo blandt andet været øh, for uger tilbage turneringen i Katar. Mm -hmm. Og hvad tog du med dig fra den turnering? Jamen det var uden tvivl. Øh, var det Kvaffin eller Runden før, hvor Jankas øh, og Garrido slog Lebron og Galan med kæmpe kontroverser? Jeg ved ikke, om du har set kampen der. Øh, jo, vi har vel. Øh, hvis man følger lidt med, <laughs> så har man jo hørt lidt om ja. kontroverser og øh, måske også, skal vi sige, dråben, øh, der fik bæret til at flyde øh, yes. over for, for øh, det. Øh, meget velkendte par, Lebron ja. Land, som jo har været verdenstoppen øh, et i lang tid, et-to med øh, Tapia Coelho øh, det sidste lange stykke tid. Så, øh, så øh, man kunne måske godt fornemme, at der ikke var liv og glæde det. Det var ikke et ægteskab, som altid var lykke, lykkelig i, i, i soveværelset. Men, øh, men det var måske dråben, der fik... Øh, ja. Det er, jo en, ja. det er jo også en dynamik, der har ændret sig over tid. Det startede jo med, at LeBron og Galan blev marker. Jamen, der havde LeBron lige ligget nummer et i verden med Paquito. Det var ham, der ligesom var den store stjerne. Og i deres makkerskab, der er det som om Galan gradvist er blevet bedre og bedre, bedre og bedre, har taget mere og mere ansvar. Og efter, at der var skadesproblemer hos LeBron sidste år, så gik der jo de her rygter om, at Galan skulle spille med Gingolto. De valgte at holde sammen efter en god afslutning i 2023, men som du siger, nu var det som om, at øh, dråben, der fik bedre til at flyde over, det øh, ligesom ankom ved den her, øh, hvad skal vi sige, kontrovers. hvad var det, der skete, Ja Jamen, det er Lebron, der skal til at save, og øh, han saver. Der kommer en returfejl, men øh, Jankers vil gerne have video-review, fordi at, øh, han mener, der er overtrådt på Lebrons save. Og øh, Lebron, helt i det røde felt, øh, mener ikke, at Jankers kan bilde sig ind og, og kalde video-review, men det viser sig, at der rent faktisk er overtrådt og øh, bolden efter vinder LeBron og står og råber, vamos, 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 helt op i hovedet på, øh, på Garrido, og det skabte ligesom en, en, en ond stemning. Og i tredje afgørende sæt, der bliver LeBron og Galan så brudt, og øh, LeBron tager en bold og slår den øh, i retning af Jankers. Det er svært at se det uden for framen, så man kan ikke rigtig se, hvad der, er, der sker. Den er efter sin tæt på at ramme Jankers, og så bryder helvede løs på banen. Ja, og det, man må jo ikke Skyde en bold af sted ukontrolleret. Det er jo ret, øh, ret vigtigt at forstå det. Det er jo Djokovic blandt andet i, på tennisscenen, kommet galt af sted med, når han har ramt enten en linjevogter eller hvad det nu er. Så øh, det skaber en masse kontrovers, hvor Juan Imiedas, en legendarisk spiller, og nu træner, også er godt op i kasketten på, øh, på Lebron og får råbt til dommeren, at ja, ja, det er alle Det Og det antænder Lebron jo helt vildt. Ja. Ja, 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 LeBron går helt amok, og nu fik jeg Ricard til at oversætte lidt for mig. Han sagde, at der blev sagt nogle ikke så pæne ting, til, også til Reffen. Øhm, så en rigtig grim episode, og man kunne tydeligt se, at efter kampen er der noget video af Galan, hvor han står og ser helt, helt nedtrykt ud, og jeg tror, som du siger også, at det var dråben, der fik til at flyde over. Der gik ikke lang tid efter den her øh, seance, før at man kunne høre på de sociale medier, at LeBron og Galan splittede. Og hvad synes du egentlig om det? God. Øh, jamen altså, øh, for, for, mit synspunkt, jeg, er, jeg har været galernfan fan gennem længere tid. Jeg er jo sådan, jeg, jeg er ikke en særlig lojal sportsfan. <laughs> jeg, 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 kan godt lide at se fodbold. Jeg kan godt lide at se det bedste fodbold. Hvor får vi det bedste fodbold i disse dage? Det er vel Man City, etc. Men om fem år, eller for fem år siden, var det Bayern Munich, var det, øh, var det Barcelona, så jeg er ikke øh, så lojal. Jeg synes, Galan, hvis vi tager igennem de sidste fem år, så har han været den bedste. P.T. er det måske Galan Tapia i mine øjne, et cetera, så jeg kan godt lide at se god paddel. Øh, det gør mig ikke så meget, at jeg skal skifte hest. Og jeg føler jo også, som du siger, at øh, der har jo været en dynamik gennem deres øh, partnerskab, hvor LeBron var etter, og så kom den nye, unge Galan Uh, etc. Og langsomt, langsomt er han krøbet forbi ham, og man ser også, at jamen, når der er en smash i midten, mm. i starten, det var LeBron's. Nu er det galans mm. Når der bliver sat Golden Point, som jo er taget lidt ud af Premier Paddle, men som var en del af World uh, Paddle Tour, det var Galant, der returnerede på Golden Point. Det er jo også en statement, at okay, det vigtige point, det er Galant, der får første touch, mm. om man så må sige. Og det kan jo også skabe lidt, lidt uro, lidt ubalance i, hvem skal hvad. Og derfor synes jeg jo, det er superspændende med Chingotto fordi jeg tror, de helt fra start, det er bare indforstået, hvem tager hvad, hvem har hvilken rolle. Mm. Der, er ikke, der er ikke nogen... Hvis der er en smash... Det bliver ikke Tjengotto, der skal smashe. Det, det gør det bare ikke. Det, det, det kan vi lige så godt sige med det samme. Alt er respekt for. Jeg elsker Tjengotto så jeg, jeg har jo stor øh, tiltro og stort håb om, at øh, de kan klare det godt. Øh, og øh, en god første turnering. Øh, et cetera. Så Det synes jeg bliver spændende at følge. Så, så jeg, er, ja, jeg synes, det er lidt spændende med det nye split og det nye markerskab for, øh, øh, for øh, Galan og chingoto. Det er, jeg synes også, det er mega spændende, og jeg sætter pris på, at du godt kan lide Tieng Goto, da Albin Olsson på et stream i Toyota Open døbte mig den danske Tieng Så det jeg er jeg glad for, at du også godt kan lide det, det kan jeg også. Og det startede jo ligesom det her split. Startede jo lavinen. Startede dominoeffekten, som det altid gør øh, i International Paddle, når en af topparne de splitter. Så det betød jo også, at der var andre par, ja. der splittede. Ja. Og de nye par øh, ser sådan ud, at øh, Lebron og Momo lige havde en enkelt turnering sammen. Dem kommer vi ind på. Men netop fremadrettet bliver det Lebron og Parquito. Det er vildt. Og det er jo vildt det her med, at man har signet op til turneringer ja. langt ud i fremtiden. Så selvom der er et split, jamen, så betød det jo også, at Lebron og Galan havde faktisk en turnering mere mm. og spillede sammen i Acapulco mm. efter Qatar, selvom at splittet var officielt. Ja. ja. Øhm, så kommer... Theo til at spille sammen med legenden Bella, der går i højre side. Har du nogle kommentarer til det? Æ, jamen altså igen, øh, jeg tror, jeg har, har nævnt det før, men øh, Bella er jo, øh, hvis man ser over padelhistorien, som jo ikke er særlig lang, det er jo en øh, meget ung sport, øh, specielt på øh, World Paddle Tour Premier Paddle internationalt niveau, men der er jo hvis vi kigger historisk, der er der nummer et, og det er Bella, og så er der de andre. Mm -hmm. øh, så kan man sige, jamen, øh, øh, de har en hel del at indhente, hvis de skal nå op på hans meritter. Du vil ikke smide al... Lamperti i samme... Øh, nå, nej, ikke, ikke? Jo, måske aldersmæssigt <laughs> kan han godt, men, men ikke helt samme meritter. Øh, men, men det er jo det, som, øh, som lige meget, hvor, hvor dygtig du er, om du hedder Federer, om du hedder Nadal, Øh, måske er der små tegn på, at Djokovic er også ved at blive indhentet af alderen. Øh, det er Bella også. Det er, og øh, i og med, at paddel er så ung en sport, så, øh, så er der jo også en rivende udvikling. Tennis har været en etableret sport øh, i mange, mange år. Der er stadigvæk udvikling, men den går lidt langsommere, for de første store skridt er taget. Der er stadigvæk nogle skridt, der skal tages i, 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 i paddelverdenen, og derfor tror jeg, at en Tapia Galan er bedre, end Bella måske var på sit topniveau. Øh, men det er bare den naturlige udvikling. Ikke? Men alderen er ved at indhente Bella, så det bliver, øh, det bliver nok lidt der Og også har han taget til, til takke med, øh, med venstre side. Ikke? Det er jo i hvert fald forlydende. Jeg kender ikke Bella, men, øh, men at øh, han, øh, han ved godt sit eget værd. Og, men sikkert også realistisk nok til at, sige, til at se, at hey, øh, jeg er ikke 27 som Tapia, som Galan, eller jeg ved ikke helt præcis hvor gammel, de er sikkert yngre. Men de er, de er i 20'erne, jeg tror faktisk, de er yngre, men jeg tror, du har ret, at han kender sin begrænsning, han ved, det er sidste skud i bøsen, det her, vi har set ham en gang før, skifte, øh, være mere dynamisk i sin position, højre kontra venstre, da han spillede med Tapia for nogle år siden, men ellers har han jo tidligere udtalt flere gange, jeg spiller aldrig højre. Men den har han så stille og roligt måtte, måtte aflive, og nu ligner det, at han kryber i højre med, med Teo. Men det er jo ikke det eneste, hvad skal vi sige, legendariske spiller eller legendariske par, der er kommet ud af den her rotation. Sanjo og Maxi Sanchez. Ja. Det er jo to af mine favoritter, tidligere nummer et i verden. Ja. Men det ligner også lidt, at deres karriere lager mod enden. Sanjo begynder at se gammel ud også. Øh, og så har Maxi lige blevet opereret og har været ude med en lang skade og har ikke rigtig vist øh, sådan øh, et niveau, siden han er kommet tilbage. Så jeg ah, har heller ikke meget tiltro til det makkerpar. Altså hvis vi, hvis vi tager det på, så er der jo, har der jo i hvert fald tegnet sig et billede om, at det var Lebronica laderen, det var Tabia Coelho, øh, en, en Stuba de Neno som en solid træer. Jeg manglede lige det sidste for at komme op på de andre to. Ikke? Ja. Øh, og så en Paquito med forskellige marker har jo også været stærk. Øh, gjort det fint sammen med øh, Chingotto, mm -hmm. øh, etc. Øh, nu er der så byttet lidt rundt, men det er vel de fire par, vi vi kigger. Lebron, ja. Paquito, Galan, Chingotto, Tapia Coelho. De to faste par, om man så må sige Tapia Coelho og Stuban Det er vel et, to, tre, 4, Det er der vist, kan der vel egentlig ikke rigtig være nogen tvivl om. Nej, nej, det tænker jeg ikke. Og jeg, øh, ja, jeg glæder mig til at se øh, Paquito og Lebron, øh, fordi sådan dynamikken imellem, oh, den tvivler jeg på, bliver så fed. Det er måske de to største egoer i øh, i paddel. Det bliver meget, meget, meget spændende, og det var i hvert fald ikke kønt i Acapulco. Øh, nej, det var faktisk ikke i Acapulco, men vi havde jo en turnering med Momo og øh, ja. Lebron. Det så jo helt vanvittigt ud, fordi før, ja. efter Qatar, der var var vi jo i Acapulco, og det var jo som sagt Galan og LeBron sidste turnering, ja. hvor de når hele vejen til finalen. Spiller øh, solidt, men Cuevo og Tapia har været fuldstændig overbevisende. Først ja. i Katar, og dernæst i Acapulco. Ja. Så bare det at komme til finalen, det var imponerende, men øh, de blev renset. Ja, og lige hurtigt for at knytte en kommentar til Katar, bliver jeg nødt til at sige, at de afgiver maks 6 partier i en kamp i Katar. Det er i anden runde 6-4-6-2 mod mm, Beloati og øh, ham, vi har trænet med. Øh... Ham, vi har trænet med, du ja, tænker. joma en... Bat. Joma-batter. Joma Pincho. Ah, ah, ja, ja, ja. Øh, 6-4-6-2, og jeg tror, det er den eneste kamp, der øh, tager over en time eller så giver de under seks partier og alle kampene under en times vejhed. Ja, jeg tror faktisk, at den kamp, den mener jeg har læst et sted, var 56, eller 57 minutter. Det er lige omegn en ja, team, time. Ja. Helt vanvittigt, og de renser også igennem fuldstændig Acapulco. De ja. her hårde, øh, bouncy bolde, udendørs, varme conditions, jamen der bliver bare smashed øh, tilbage. Og når vi snakker Acapulco, jamen så når der ikke var overraskelser på herresiden, så var der det jo på damesiden. Ja. Det var jo fire spillere i finalen vi normalt ikke ser ja. på den scene. Jessica Castello og Claudia Jensen mod Sofia Rajo og Riera, hende vi har snakket om i tidligere ja. episoder med ja. ja. Det var jo det var, en, det var noget nyt. Sofia, er det hende fra Portugal? Ja, fuldstændig rigtigt. Ja, det er rigtigt. hende, du har spillet med. Ikke? Det, er, det er hende, jeg har fået, øh, fået bank af i dag. <laughs> det er vel efterhånden ved at være 4-5 år siden, ja. øh, hvor vi jo havde en arrangeret match mod et, et medium top kvindepar omkring de der øh, 20-30 øh, ranking i verden. Ikke? Mm. Øh, der for fem år siden, der var jeg i hvert fald ikke klar til at møde et, et stærkt kvindepar. Ja. Jeg håber, det har ændret sig, men <laughs> det, det tør jeg ikke sige. De er også blevet de er også blevet, blevet bedre. Som ja. sagt, der er en revende udvikling i paddle på, selvfølgelig både på herre- og damesiden. Og især er, Sofia er omkring top 10 i verden nu. Ja, præcis. Og er det rigtigt forstået, at du spillede sammen med Martin Måndred i den kamp? Det er korrekt forstået, at øh, mig og Martin Måndred spillede sammen og jeg mener nemlig der er et sted på internettet måske The dark web ligger et link og et stream af noget af den kamp det, jeg vil gerne gå på gå på jagt på internettet det, det kunne meget vel være der øh, kunne faktisk være interessant at se jeg synes jo faktisk det er, en, det er jo en ting som øh, generelt øh, jeg tror på er et øh, et vigtigt øh, værktøj Øh, hvis man vil dygtiggøre sig også for, for jeres to's øh, altså øh, Det er utroligt, hvad man kan se, for man kan ikke se sig selv på banen. Altså Jeg føler jo, at jeg kan stå på en øh, og, og, og træne eller spille en træningskamp med Oscar, og jeg står på siden og jeg ser alle Oscars slag, og jeg kan se, hvornår han kommer for sent til den, etc. Men jeg kan ikke se, hvornår jeg selv kommer for sent på den, eller måske står lidt forkert. Det kan man på video, mm -hmm. og det er et godt, øh, som sagt, værktøj til at se. Okay, skal man have lidt kortere tilbage i sving? Skal man være lidt øh, hurtigere i forberedelse? Hvad er det for nogle små ting, der kan gøre? Fordi, jamen, Oscar, dig I slår rigtig godt til bolden, men der er jo en grund til, at der er noget, der hedder øh, Premier Paddle, mm. og I ikke spiller der, det er fordi, de rammer den lidt bedre. Mm. De er lidt tidligere på bolden, de spiller lidt hurtigere, de spiller lidt hårdere, de er lidt bedre defensivt etc. Så hvis man hele tiden kan rykke de der små ting, der er videoværktøj. Øh, ja. Og hvis jeg skal se en video fra fem år siden, så øh, så tror jeg nok, at jeg går grædende i seng og har ikke <laughs> lyst til at spille meget mere paddel. Held, heldigvis øh, håber vi, der er sket noget siden der og Det tænker jeg helt sikkert, der er. Og videomaterial er jo simpelthen brutalt Ja, som absolut. man kan se så sløj ud. Ens små vanker eller en lille dårlig vane bliver jo bare forstørret, og det, som du selv siger, er yderst brugbart i en udviklingsproces. Jeg gentager altså alle øh, mine kampe i løbet af weekenden, når vi har spillet turné. Det, det, er, det tror jeg er en, en, en rigtig god idé, ja. øh, for at få en fornemmelse for, øh, hvordan og hvorledes det, det hele hænger sammen. Og øh, det er jo en uh, ting nu, jeg bevæger mig i forskellige felter, om man så må sige, på uh, med hensyn til sport, er det kun uh, paddle. Jeg spiller stadigvæk lidt hyggeskurs, men, men det er primært paddle. Uh, men i andre sportsgrene, om det så er uh, bridge, poker, backgammon, etc., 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 så er det rigtig rart at få et andet perspektiv. Og det er jo derfor, at, altså igen, Mark er nok den, der gør det mest. Jeg tror faktisk, det også kunne være godt for dig, tag en enkelt træningssession, øh, hvor i fire på banen, hvor du står i højre, For du skifter jo lidt mere. Du er primært højretidsspiller, spiller men du venter over til venstre en gang imellem mm. i de forskellige få det, øh, få det perspektiv på hvordan skal man bevæge sig i forhold til marker, hvornår hjælper man marker på den ene eller den anden måde. Det, det tror jeg er en ja, god det kan man lære ikke, meget. Ikke, ikke at jamen du det er jo fint at du spiller. 100% af dine kampe der, men derfor kan man godt lige få en, hey, oh, det er der, jeg gerne vil have Richard til at hjælpe mig mm. der. Men jeg hjælper heller ikke selv med ja, ja. makker. Øh, hvordan hvorledes kan, ja. kan man dygtiggøre gøre, så i hvert fald få et andet perspektiv. Ja, gode pointe. Ja. Super, super godt i en udviklingsproces, og noget som jeg er begyndt at gøre for at, for at blive dygtigere, både som træner og som spiller. Noget som øh, vores, øh, en af vores andre spillere i Movie Game, Victor Fransen, gør jævnligt. Alex har gjort det. Det er nok måske mere øh, dig og Carla. Vi skal nogle gange skubbe lidt ud af komfortzonen og, og have over i den anden side. Det er en fed mix. Carla i venstre, og Oscar i højre. Det, det bliver fedt. De har i hvert fald ikke en chance mod mig og Gus, hvis vi spiller den kamp. Den melder jeg bare lige med det samme. Men det er jo fordi... Men det er jo fedt at se også, som vi har snakket om, at der er nye par på vej frem. Når vi snakker om Katar, jamen så havde vi et ungt herrepar, Janka og altså Garrido i finalen. Når vi snakker om Acapulco, jamen, så havde vi Castello og Jensen, der faktisk gik hele vejen. Så jeg synes jo, det er enormt interessant, som du selv har snakket om, Goss, at vi har den her nye paddle, der bliver optimeret, det bliver mere dynamisk. Jamen, det er jo fedt at se, at det ikke kun er noget, vi taler om i et podcaststudie, men det rent faktisk også viser sig til turneringerne og på resultaterne. Det synes jeg kun åbner op for endnu flere øh, muligheder, når det kommer til de fremtidige turneringer. Ja, ja helt sikkert. Det er rent faktisk, hvis jeg... Nu nævnte vi de fire, som alle, sådan, jeg tror, er rimelig enige om. Jeg synes, at øh, Jankas Garrido kan være et, et, et interessant øh, bekendtskab. Jankas er en dygtig spiller. Garrido, utrolig meget power, mm. øh, etc. Jeg tror, det ville være min femmer, hvis jeg skulle kaste en dark horse ind mm -hmm. øh, et eller andet sted. Især, jeg er helt enig med dig, især når det kommer til topniveau, for jeg synes jo, at øh, et par som John Sands og Koki spiller rigtig solidt, god, fed paddle, men jeg har virkelig, virkelig, virkelig svært ved at se dem slå et af de allerbedste par. Det virker som om, at John Sands måske bølger mere, har et rigtig højt topniveau, kan lave nogle point, men Koki er stabil, men kan heller ikke dominere de bedste venstre sidespillere i verden. Man kan se det i Venezuela. I øh, semifinalen, der taber de øh, John Sanz til Køger og Tabia. Efter at have vundet første sæt, 7-6, så taber de de efterfølgende to sæt, 6-0, 6-2. Så det jo... de kan være med en gang imellem, men... Og det var en det i den helt nylige turnering i Venezuela, turneringen før i Acapulco, jamen der møder de øh, Dineno og Stupa, de vinder andet sæt, mm. og vi sidder oppe i Racquet Club og siger, der er ingen, de har ingen chance i tredje sæt. Og, og Stuba din endnu vinder 6-0 i ja. Så det er den her fornemmelse af, at de har svært ved ligesom at bryde igennem, og der bringer, som du selv siger, også, Jankas og Garrido noget mere X-faktor. En stor smash, en vild vibora for Yangas. Jamen det, det gør bare, at de kan være svære at spille mod, hvis de virkelig rammer dagen, som de jo gjorde. Mm -hmm. Men for at gå til Venezuela, til den her helt vanvittige venue nede ved vandet. Ja, flere bolde, der bliver kigget ud i vandet, og så sågar en spiller, hvis I kender ham, Pablo Lijo, med den lange mainbånd, der tidligere har fået karantæne for at gestikulere ud til publikum i World Paddle Tour. Ja, fanta fantastisk sympatisk fyr. <laughs> Meget eller, usympatisk. eller noget. Han stod og greb sin nederdele og øh, lavede lidt bevægelser ud til publikum, fik karantæne for det i World Paddle Tour. Og så så jeg <laughs> en video på Instagram fra Venezuela, hvor han, øh, jeg ved ikke om han har tabt kamp eller hvad han går ud til et tidsskift, så tager han sit bad, og så kyler han det bare ud i vandet. <laughs> det det bringer mig, altså giver mig nærmest det vid fra den gamle øh, DM-turnering i tennis, hvor øh, Mohamed Shabib har tabt, nogle tabt en kamp og smider sine tre catcher ind over hegnet til naboerendommen, som er en lille børnehave. <laughs> det, det, det ligner nærmest det samme. Ud at svømme med battet. Ja, ja. Pablo Ligro kaster det afsted, men en vanvittig turnering her. Der er flere, der øh, er syge der er noget sygdom, den her venue, det virkede virkelig som en, hvad skal vi sige, lidt skør turnering, ja, kan man sige det? underligt. Brændende varmt virkede det til, sindssygt hurtige conditions. Ikke øh, i de indledende kampe om dagen, når solen stod højt, ikke sindssygt se paddel. Det var et lob og en smash, og så var den færdig, og ja, underligt turnering. Und, underlig turnering. Vi havde, fik lov at se Chingotua og Galan fremme. Galan virkede lige pludselig glad, selvom de var ved at øh, nærmest at ryge ud i første kamp. Ja så holdt han humøret højt, og de går hele vejen til finalen, hvor de bringer Coelho og Tapia ud i tre sæt. 6-2 i første. Meget, meget, meget imponerende. Jeg så Coelho udtalt, at det var et stærkt par, at han virkelig så dem som et nyt power couple, og det var nok den første af mange tætte dueller. Ja, han havde vist ud. ikke følt sig så presset i år, som han gjorde i det første sæt til det, det er godt at høre, og det, hvad skal vi sige, det lover for en, for en rigtig god uh, turneringssæson på Premier Paddle. Men når vi snakker om øh, Premier Paddle, så er der jo mange, der har nævnt, at de ikke rigtig føler den samme passion for Premier Paddle-formatet, som de måske følte for WBT-formatet sidste år. Det kan have noget at gøre med det, som vi har været inde på i forhold til Golden Point. Det har også noget om lokationerne. Øhm, og så er der noget om den her produktionsværdi og ja. underholdningsværdi. Hvad er jeres syn på, syn på det? Ja, yeah, øh, det er sjovere, og altså, øh, vi har jo haft en... Det var jo i starten af min, om oh man så må sige, øh, eller hvor jeg ligesom fik øjnene op for det. Der har vi en drengegruppe, som, som tog på golfpaddeltur, en otte stykker, og så noget World Paddle-tur øh, nede i, i Spanien, ikke? hvor jeg tænkte, wow, hvor er de gode. Altså første gang jeg så det live, så tænkte jeg, det her, det er for vildt. Det, det var det vildeste, jeg havde set. Ikke? Jeg var virkelig overrasket. Ikke? Og så jo mere man kommer ind i det, bliver man selvfølgelig vant til det. Men den der live-stemning er selvfølgelig fantastisk. Men jeg synes jo også, hvis vi sidder og følger med øh, på en stream, eller hvor det nu ellers bliver vist henne, så mangler der noget, når der står fire spillere på banen og 0 tilskuere. Mm -hmm. Det, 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 det mangler lidt. Du går ikke ind på den restaurant, hvor der ikke sidder nogen mennesker. Det, det, der, der er et eller andet ved at spise ude, som. Der må gerne være lidt liv og lidt snak ved de andre borgere. Og derudover, når der ikke er nogen mennesker, så tænker man måske også, at maden er lidt så, so så. -so. Men øh, der mangler noget stemning der. Det er fedt, når der er tilskuere på, selvom man sidder måske hjemme i sin egen stue og følger med. Det virker som om, at de der venues, som er blevet opfundet lidt eller jeg ved ikke hvad man skal sige øh, de har måske spredt sig lidt for meget ud for hurtigt mm. udviklingen er stor over hele verden i paddle men måske ikke helt til de venues de har fået frem måske skulle man holde lidt fast altså som sagt den drænggruppe vi har, vi har været primært i Spanien øh, Sevilla Cordoba wherever Barcelona øh, der er bare fyldt det er jo de, som du siger de geografiske placeringer, men måske også stadionets størrelse. Ja, Kapulko et kæmpe, kæmpe, kæmpe mm. stadion. Men når man kigger på kvartfinaldagen, nærmest ikke nogen. Mm. Det er lige nu en joke, ja. hvor man kan sige, at det samme gælder lidt i Katar. I Venezuela lykkedes det bedre, en lidt mindre venue ja. ud til vandet, der var de virkede som om der var lidt bedre stemning, og så føler jeg, jo, at vi skal have Golden Point tilbage. Det skaber lidt flere overraskelser, det skaber flere spændende momenter. Jeg føler bare at virkelig at det viser sig nu, at det tager noget ud af paddelspillet, som jeg i hvert fald synes klædte. Mm -hmm. ja, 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 du nævnte det før, og jeg sad sådan lige og, og tyggede lidt på det, fordi alt sport, vi har set, øh, nu snakker jeg primært om catchersport, fordi en fodboldkamp er stadigvæk 2x45 minutter, øh, en håndboldkamp er 2x30 minutter, etc. Øh, men bordtennis... Da jeg var lille, der spillede man altid set til 21. Nu spiller man set til 11. Badminton, set til 21. Nu altså, der er, der er sket en, en forkortelse. Øh, hister her, øh, Golden Point, er jo også en forkortelse, for mm. man får ikke add-in, add-out. Øh, og det er helt klart, fra spectator point of view, der er der mere excitement, fordi det her, det her point, det er vidderligt crucial. Mm. Går det den vej, eller går det den vej? Ikke? Øh, så excitement, jeg synes jo nogle gange, at en paddelkamp kan være lidt for kort. At, jeg kan jo godt lide, at der også er lidt det, det fysiske element, at jamen, altså, vi skal øh, spille fed paddel, men vi må også godt presse hinanden fysisk lidt. Mm. Og der føler jeg nogle gange, at den er lidt kort. Så jeg er, sådan lidt, jeg er lidt biased på, om er det fedt? Excitement! <coughs> undskyld, excitement, når man sidder og ser. Men jeg kan også godt lide den der lidt grudge match. Fordel inde, fordel ude-agtigt noget. Jeg synes, det kan lidt, jeg tror generelt med det samfund, vi har med quick fix, etc., der passer golden point nok bedre. Jeg tror, vi får, om der går et halvt år, et helt år, to år, whatever, så tror jeg, at vi øh, returnerer til golden point igen. Jeg er lidt biased, men har jo også vendet mig til Golden Point efterhånden, fordi vi havde været en periode på to-tre år, hvor det var Golden Point, og så Premier så prøvede at køre den tilbage. Ikke? Det er jo klart, at spillerne, de bedste spillere er interesseret i at gøre sandsynligheden for, at de vinder kampen så står og høj som, muligt og, som overhovedet muligt, og det er jo dem, der har været primære driver på at ligesom afskaffe Golden Point og genetablere det her fordelingssystem. Men du sagde altid en ting, Gås, da vi spillede sammen i de gamle dage ude i pro paddle, to til tre gange om ugen, 10 til 12 inden jeg skulle på arbejde som tennistræner. Vi gav den max gas. Hvad var det du sagde, når det var var at, hvad var det legalitet? Et eller andet Nå, lidt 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 fransk, jeg tror bare det har været fra fra tennisverdenen som jeg har. Det var jo hele min min juniordag var i tennisverdenen og fulgt med det, og øh, har mange kammerater inden fra, fra tennisverdenen, og så ser man noget French Open. Jeg personligt inden for tennis kan bedst lige grus-tennis. Jeg synes, der er, det er jo måske igen det der, det er en grudge-match, du skal lige slide lidt mere. Mano er ikke, mano. Du, du kan ikke bare uh, sæve den hjem, ikke? og så har så jeg bare været vant til, ægalite, ikke mm. mm. alligevel ja, Det <laughs> Avantage Mark Müller. <laughs> <laughs> det, det, var ikke, det var ikke så tit Avantage Mark Müller. Det var mere Avantage Goss Det var det i hvert fald dengang. Ja. Jamen, øh, ja, det, ja, hvad vil jeg har det... Jeg vil sige? lige knytte en hurtig kommentar. Der er også noget med øh, produktionen, kvaliteten af billedet, når man ser på IA for eksempel, hvor jeg ser det. Nogle gange ligner det match i tv. Det ligner bare sådan noget, der lige har sat et enkelt kamera op, og that's it. Jeg synes godt nok... Øh, Kvaliteten handler efter nogle gange. Det, det er super fint, at der går flere penge til spillerne. Det øh, bakker jeg 100% op omkring. Men der, det skal helst også øge en produktionsværdi. Ellers så ligner det måske lidt, at der er nogle penge fra Mellemøsten, der er endt lidt i nogle fiblommer. Mm. Historpist og forsvundet. Fordi vi kunne godt lige sørge for, at underholdningsværdien og ja. øh, hvad skal vi sige kvaliteten var i højsædet. Ja. Altså man kan jo sige, at en ting nu er det noget. Uh, nu har jeg nævnt Acapulco, Venezuela, som jeg tænker er mere eller mindre nye events. Jeg tænker, vi får... Uh, hvad, med, hvad med Danmark? Er der en event i Danmark i år? Nej. Der er ikke en event i Danmark. Er i jeg, tror, jeg tror, de to næste, det er Bruxelles, de vender tilbage til, og så tror jeg, de skal til Sevilla uh, her i slut uh, april, uh, start maj. Ja, man kan jo også... Uh, en ting, jeg synes jo, det har været fedt, når der har været... Uh, det var så World Paddle Tour i, i Danmark og så videre. Øh, der har været tilskuere, der kunne også godt have været flere tilskuere i, i, de danske. Nogle ja. gange skal man jo også lige finde ud af tilpasse niveauet. Øh, hvor ny en sport er paddle? Øh, er folk vant til kun at spille paddle? De er ikke vant til at se paddle. Jamen, så er det måske ikke øh, 500 kroner, det skal koste komme ind. Måske er det ikke, øh, jeg kender ikke den finansielle situation i Venezuela, øh, men der går rygter om alt muligt, øh, er det ene og det andet. Øh, måske også lige tilpasse tilpas det. Øh, det er jo langt federe at få 500 betalende tilskuer til ikke så meget en 0 betalende tilskuer <laughs> til en hel masse. Øh, så, så man må også gerne tænke sig om øh, og så skabe, skabe den efterspørgsel så kan man måske sætte prisen lidt op, så det er mere passende, men, men lige tilpasset til, especially til de nye, til de nye steder. Ikke? Rigtig god pointe. Ja. ja, det synes jeg giver, giver super god mening, og vi glæder os til, at der nok ikke kommer Premier Paddle i Danmark i år, men der kommer FIB i år, så vi får nogle internationale spillere, og det har der også været mulighed for, ikke kun i de internationale turneringer, men også i de lidt regionale turneringer, for nu har no nogle af os danskere været over og spille blandt andet Toyota Open, som var en øh, turnering, vi snakkede lidt om i episode 1, hvor du også kan komme med en forudsigelse, at der var et dansk par, der ville gå til semifinalen i Toyota Open. Det fik du ikke ret i, fordi der var minimum to par, der gik til semifinalen, <laughs> så det var jo øh, dig og Richard, der kom til semifinalen mod Vindal og Vaskes efter to flotte sejre over Johan Fors, Rikard Råd og derefter mig og Emil Domelas banemænd i Oskar Govik og Gutter Eriksson, men på damesiden jamen der vinder ja. simpelthen Maria og Gitte hele turneringen og da ja, de slår de tre bedste par i turneringen og der er simpelthen en konferentielle linje, der og spørger Gitte efterfølgende Har du trænet ekstra hårdt eller hvad har du gjort for virkelig at bygge på i dit spil? Og hun siger Jamen, jeg er lidt træt jeg har ikke sovet så godt, fordi jeg blev mor i sidste uge. Og det, de fleste svensker ikke vidste, det er, at det, hvad skal vi sige, hun er co-mom, fordi det er Josefine, hendes partner, der har, der har født lille Kaja. Så der var nogen, der sad med åben mund og polypper i Sverige og tænkte, har hun født i sidste uge, og nu renser hun de tre bedste par i Sverige. Det var, det var voldsomt, og hun havde også en lidt uh, interessant opvarmning til finalen, Oscar. Er det rigtigt forstået? Gitte, inden hun skulle spille en stor uh, Ajaj, kamp. Ja, det er rigtigt, jeg sidder og snakker med hende, og uh, vi har lige tabt vores kamp, og jeg siger, men skal, du ikke, uh, skal du ikke tage gang? Er du ikke sat til med kvarter? Og oh, jo, oh, oh. der sad hun inde i et, uh, i et lokal under en varmelampe. Det var sådan, hun varmede op. Mm -hmm. ja, det, det, det bliver man varm øh, af. Ja. Det er ikke den uh, traditionelle forstand af, af opvarmning, <laughs> men ikke desto mindre, så må vi jo sige, Øh, jeg har jo øh, spillet lidt med, øh, med øh, Gide øh, måske mere tidligere. Nu nævnte du selv pro øh, trænet lidt med hende der og så videre. Hun er måske ikke den øh, hardest worker på træningsbanen, men nej, hvor har hun en god fornemmelse for ja. spillet? Altså det må man jo bare give hende. Øh, jeg bliver overrasket hver gang og øh, har også spillet kryds med hende, hvor jeg, hvor jeg bare tænkte, okay, hv hvorfor kan jeg ikke loppe over dig? Mm. Er det fordi, du læser spillet godt, og så kommer tilbage, slår en fin bandeja frem igen, flugter, øh, og øh, virkelig bare en god fornemmelse, øh, kloge slag, og jeg må jo konstatere, øh, det er jo et udtryk, vi ikke har nævnt, men, men som man bruger i paddel, jeg ved ikke, om I nævner det generelt, men man kan jo i paddel komme i fryseren. Mm. Jeg synes, jeg har set mange af, af hendes kampe, øh, også i landsholdsregi osv., hvor hun, hun holder sig i gang, selvom det er, det er makker, der mest får bolden. Så slår hun kloge slag, bevæger sig fornuftigt, etc. Hun har i hvert fald en god flære. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sætte fingre på, for jeg kan ikke rigtig forklare det, for jeg ved det ikke rigtigt, men hun har en god fornemmelse for spillet, det er ja. helt sikkert. Og det viser hendes resultater jo også. Det må man sige, og jeg synes også, Maria har bygget på i forhold til sin vibora og sin defensiv, som måske tidligere har manglet den kvalitet, hendes øh, volleys og hendes rollo ellers har. Så hun, jeg synes også, hun er blevet en mere helt støbt spiller, der også gør det sværere at sætte Gitte i fryseren. Det var næsten en klinik, øh, den turnering. Ja, de spiller godt. De spiller rigtig, rigtig godt. Så jeg så finalen også, og... De kom lidt skidt fra start, men øh, fik rettet op på det lynhurtigt, og, og Gitte har nogle helt vilde highlights for den kamp, når de andre smasher, går hun op og laver, hvad hedder den? Domilona. Domilona på nettet. Stille og roligt, og så ja, der var hun jeg... bare rundt i handen, så... Der vil jeg anbefale seerne, de søger på Gitte Haksen, og øh, Mark Møller og, og Emil Lillør, hvis man gerne vil se, hvordan en øh, Domilona ud, udføres. Men det var, øh, der var også været en anden stor turnering i Sverige, og det var den her SBT, hvor ja. uh, Cajetano og Ali med Racquet Club på brystet, som ja. faktisk er Jan Larsen, der står for det, hvor det nu hedder Play Paddle uh, Og så vandt Carla og Linnea, ja. hvor de slog flere af de par, som, uh, som blandt andet Gitte og Maria også slog. Så uh, damerne, de danskboende damer, de viser sig frem ja. i Sverige. Det det er godt at, godt, at dig og Rikard også øh, begynder at vise resultater <laughs> der, så altså, det er ikke kun af damerne, der... Ja, vi prøver, vi prøver. Der er noget at leve op til, de gør det super godt. Og når, ja. vi, når vi snakker øh, dig og Rikard, så har der været en stor øh, dansk turnering, DBF 1000 i Holsterbro, og hvordan gik det, synes du? Det gik faktisk lidt blandet, for at være ærlig. Vi ender med at vinde turneringen, super fedt, men... Øh, ja, det kan godt høre meget blandet. Vi kom, ah, vi kom dårlig start. Det var rigtig dårligt start. Vi var i tre sæt i en kamp, som øh, kan du til modstanderen, De spiller rigtig godt, men øh, hvor vi øh, normalt ikke skulle ind i tre sæt. Øh, og var også i en tiebreak i, i anden kamp, vi måske heller ikke skulle have været i, efter at have været op med break, Så øh, kom lidt svingende fra start der om fredagen, men øh, fik spillet godt om fredagen med dig og Emil. Solid sejr der 6-4-7-6. Op med 3-0 i anden, som vi er ved at smide væk. Og så vinder vi i tre sæt i finalen over Anton Andersen og Christoffer stærk, stærk turnering og en enkelt kommentar til de første to kampe. Altså niveauet i dansk paddel er stigende. Ja, ja, ja. Man, kan, man kan se, Sådan. at øh, navne der måske tidligere var en lidt nemmere kamp, jamen lige pludselig så skal man altså være vaks ved mm. for ikke at smide sæt eller, eller komme i problemer. Mm. Men øh, jeg synes, turneringen var præg af mange breaks. Ja. Det var svært at ligesom, få bolden til at kotte eller gå nedad efter bagvæggen, selvom man havde umf i, i volleyen. Så der var rigtig mange breaks, og højresidsspillerne fik virkelig lov til at arbejde. Ja. Det var helt vanvittigt. Ja, Jamen, det er helt enig. Altså, øh, vores finalkamp og semifinalkamp for den sags Ah, mest Det var meget Pearson Richard, der... Øh, der fik lov til at arbejde, og som du siger, det er super interessant det der med, at, at bolden var sindssygt svær at få til at gå ned af, så det blev sådan noget evighedspaddel. Det var lange dueller, slide, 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 relativt højt til loftet. Så det blev lange dueller, men også, tror jeg, for tilskueren lidt mere seværdigt paddel. Lidt mere seværdigt, lange dueller, men også det her med at lige pludselig, så var det de spillere ved nettet, der arbejdede hårdest. En lav, et lob, en lav, et lob. Man kunne spare flere kræfter, ved at være i defensiven, og det er jo noget, man ellers kun ser på højere niveau, eller under sydlandske himmelstrøg, hvor man kommer, kommer uden dør. Så det synes jeg var ret, øh, ret interessant, og det var noget, vi snakkede om i finalen, hvor jeg havde fornøjelsen af at sidde på coachbænken for dig og Rikard, at, at Rikard godt måtte afgive nettet og mm. ligesom lade Christoffer Persson øh, arbejde, fordi både det, der er til fælles for Christopher Persson og Rikard, er måske, at deres parader er bedre end deres bandeja øh, eller vibor. Så derfor så det her med at holde loppet lidt kortere mm. og lade personen arbejde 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 eventuelt skifte retningen til longline hvis man følte at lungerne var var ved at være i problemer, fordi ja. det virkede til at både Christoffer og Richard var presset. Ja. Am um, sagde say selv. Jan <laughs> sæt. Jeg tror han sagde ordret. I'm dying, sagde han. Så uh, han var lidt presset. eh uh, havde også været lidt syg forinden, så uh, han havde det hårdt, men uh, fik kæmpet så godt igennem, jeg synes uh vinder det nærmest på ren attitude i tredje sæt, hvor han virkelig fik hanket op i sig selv og gjort det rigtig godt. Det var stærkt, og inden vi får kvinderne på nakken, så var det, blev der jo ikke afviklet kvinderækken på grund af for få tilmeldte, og det Jeg tror, der var fem, er jo er ikke de fem par, der tilmeldte sig deres skyld, men det er alle dem, der ikke ja. tilmelder sig. Vi ville ønske, at der var flere tilmeldte par ja. i eliterækken og i DBF 1000-rækken, når det kommer til kvinder, for det er der jo når det kommer til DBF 400, DB, mm. eller DBF 500, DBF øh, 200, DBF 100. Så vi vil ønske, at der var flere af kvinderne, der ligesom turde give sig i kast mod de allerbedste par. Ja. Så den, øh, den, er smidt, øh, den er smidt derud. Øhm, jeg har ikke så meget mere i forhold til de nationale resultater, med mindre, vi skal kort komme ind på, at det er jo ap april måned, og april måned er altid en af de vigtigste måneder i dansk paddel. Fordi sidste weekend i april måned, jamen der er der DM. Så jeg vil jo spørge jer, om I har nogen forudsigelser, når det kommer til DM? Ja, øh, yeah. hvad kan man sige? Øh, vi, har jo, vi har jo den regel herhjemme, øh, Carla vinder DM sidste år. Mm -hmm. Hun er jo dansboende, har været det et stykke tid, men er oprindelig fra Spanien, men har tilladelse til. Jeg tror det er været er et, et år, år to et, måneder eller nej, et år et, et ja. år, øh, hvilket vil sige, at Richard, som jo startede øh, for de der 16 måneder siden, også kan, kan spille med. Så det er jo en en dansk/spansk øh, marker du øh, du får med dig. I, har jo, I havde lige et kort øh, break, men jeg har genetableret jeres øh, markerskab. Mm -hmm. øh, så for mig resultater i mente, så øh, står I jo som favoritter. Dermed ikke ensbetydende, at man øh, man vinder øh, igen. Bredden er blevet stærkere. Der kommer flere ned som du siger måske ikke jeres bedste performance og ryge 3 sæt i, i, i første kamp, men der er flere, der spiller en fornuftig paddel, mm -hmm. hvor du skal jamen du skal være op på tæerne. Du kan ikke sløse dig igennem en, en kamp. Så hvis I spiller øh, jeres topniveau, så, så er I jo i hvert fald en af forhåndsfagriderne. Øh, så er der øh, Nils og Espen, som man ikke kan count out. Jeg, det er mit indtryk, at der er nogle. Øh, de er, de er begge to, Er Esben er også blevet fanger, mm. så er der nogle ting der, der er ikke den samme indsats på træningsbanen, som øh, vi har i øh, Move Your Game-regi. Dig, Mark, Alex, Fransen, hvem det nu ellers øh, skal være. Og på et eller andet tidspunkt, så begynder det jo at koste. Jeg synes allerede, jeg kunne se sidste år, at der var nogle tegn på, at det begyndte at koste. Så, øh, så igen, øh, så er der dig og øh, Mark og Emil, øh, som jo igen, øh, Emil arbejder stenhårdt. Øh, du spiller en fantastisk god paddel i, i mine øjne, så vi kan ikke count you out. I var i finalen sidste år mod Niels og Esben, der spillede du så sammen med Lilleøre, og I havde faktisk skålen under dem i semifinalen, hvor jeg jo øh, coachede jer. Ja. Det glippede lige et, et øh, tre sekunders, øh, hvor man mister koncentrationen, og så er og Esben altså hurtigt til ja. at til. ikke? Yes. Øh, så det vil være de tre par. Øh, selvfølgelig øh, Ockelsøgaard. Ja. Øh, jeg kan ikke rigtig se, hvem, hvem ellers øh, skal løfte trofæet. Er det, er det mig, der har glemt der er, nogen? Øh, i hvert fald et interessant par, som spiller sammen, øh, som ikke har spillet sammen før, men som er to rigtig gode spillere. I Elholm og Sofus. Elholm og Sofus. Øh, igen... Øh, ja, Elholm, fantastiske hands, en utrolig god øh, defensiv, jeg, faktisk det der er der ikke rigtig nogen, der nævner, jeg synes faktisk, han har en rigtig god defensiv. Han, han er en af de få i Danmark, som jeg synes faktisk med måske forbausende lidt træning, er i stand til faktisk at maskere, øh, maskere sine slag nedefra. en ting, som... Vi ikke er ikke så gode til endnu i Danmark, men som vi jo ser på højt niveau, det er grunden til, at de kan loppe over Lebron og Galan og tage Pierre Det er fordi, de kan maskere deres slag. Det synes jeg, at Elholm er utrolig god til i defensiven. Så han er dygtig med en catcher i hånden. Der er jo en grund til, at jeg ved ikke, om det er Kipster, der har øh, døbt ham maestro, <tryk> øh, men han er rigtig dygtig. Der er også lidt alder, der begynder at indhente lidt der. Sofus har jo utrolig meget bold i sig. Øh, kan nogle gange være lidt øh, tvivlsom indsatsen på, på træningsbanen, som vi også ser. Det er ikke altid, han, han er med til at holde træning i, i racket Club-regi øh, osv. Så, så jeg føler, at der skal, der skal lidt mere til. Alderen måske indhenter Elholm. Jeg tror, den bliver svær. Mm. Ja, jeg de, tror, kan, de kan spille godt. Ja. Det er det, det, jeg også ville skulle sige, det er, at de kan skabe måske et opsæt. De kan slå et stort par ud, men at se dem gå hele vejen... Der er jeg måske lidt mere skeptisk, for der skal jo altså fem sejre i træk mm. til at vinde dm -tiden. Og øh, igen, det der med, at jeg har st stor respekt for, øh, for Elholm, men jeg har også set ham i nogle kampe, øh, da han tidligere spillede sammen med Søgaard, øh, mod dig og Emil, hvor jeg tænkte, de har jeg, de har jeg, de har jeg. Måske og det... tænker du, da Elholm spillede sammen med Ockels. Og ikke, øh, sammen med August, det, det kan godt være, ja, det var ja. August, det, det var i hvert fald i en af de konstellationer mod dig og Emil, og jeg føler, de har overtaget de har overtaget, og når det så stod et af de sætter, de skulle i tredje, så vidste jeg godt at, hvor skabet skulle stå, <laughs> så var det dig og Emil, der løb den hjem okay? Så we'll see, dark horse men, men svært at se dem slå to tre af de, af, de, af de stærke par I træk, det vil jeg give dig fuldstændig ret i Ja vi har en, øh, en enkel øh, anbefaling ud til seerne. Hvad, hvad går det ud på, Oscar? Jamen, øh, som godt sagde, så kan det være et rigtig godt værktøj at se sig selv spille. Men du og jeg havde også en snak i dag om, øh, hvor meget man kan lære at se World Paddle Tour. Øh, se, hvordan de spiller, se de beslutninger, de tager, de slag, de slår. Og der er rigtig, rigtig meget tilgængeligt på YouTube nu om dagen. Så min anbefaling det er at se øh, Gense Camle, Gense Premier Pallekamme på YouTube. Øh, der ligger fuld streams for de indledende runder. Jeg ved ikke, om de også ligger semifinal- og finaldag, men øh, de indledende runder ligger på, øh, på YouTube. fuld stream. Så gå ind og se det. Det kan man sende til mig. Og jeg vil især anbefale også, at man finder en spiller, man kan spejle sig i. Så det kan være en, der spiller samme side, en, der har samme statur. Se på den spiller, de beslutninger, der bliver taget. Så og du så, ser LeBron. Eller? Øh, ingen kommentar. Jeg ser lidt øh, Sanjo, jeg ser lidt Dineno, jeg ser lidt Bergamini. Og så skal man jo også huske på, at som vi har nævnt tidligere i podcasten, at de fleste sp danske spillere vil nok have mere gavn af at se kvinderne end mændene. For de tager nogle beslutninger, når det kommer til slagvalg og baneposition, som kan være sværere at udføre for en dansk spiller. Det var godt, du, du sagde det, fordi ellers. Jeg sad, jeg sad med fingrene <laughs> lagt op her. Øh, her Lærer, må jeg ikke godt sige noget? Ikke? Fordi det er netop det, vi vil alle sammen gerne øh, slå en smash ud af buret, ikke? Oscar kan det. Du er efterhånden en veltrænet herre, så, så der, bliver, der, kommer, jeg kan se noget svirp, der er kommet noget power på den smash. Det, det er mit helt klare indtryk. I hvert fald på Instagram. I hvert fald på Instagram. Det er du glad for at vise <laughs> den. Det er meget glad for. Men, men spejl sig lidt i, hvad er, vær lidt realistisk om, hvad er dit eget niveau. Don't forget, altså... Jeg har og rost uh, gitte til skyerne. Jeg synes også, Carla gør det rigtig godt men de har, ikke, de har ikke samme power. Lad være med at tro, at øh, du har samme power som Garrido. Spejl dig måske lidt mere i, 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 i den måde, der bliver spillet. Lidt mere taktisk velovervejet, hvor på herresiden, der kan det være raw power, fordi de har så meget power, de bevæger sig så hurtigt. Pigerne, der får du måske en bedre forståelse for, hvordan, hey, der, vi afventer den. Et godt lob så tager vi nettet. Et cetera, et cetera. Så, så helt enig, helt enig. Vi har øh, et segment tilbage, og så er en ting, vi faktisk ikke må glemme. Så vi er, først vil jeg dele et øh, lytterspørgsmål, der kommer fra Rune. Hvilke gymøvelser kan vi mærke hjælper på vores performance på banen? Og der vil jeg måske som fysioterapeut og fysisk træner tage fat i noget, som jeg ved, jeg gør, som jeg ved, du gør, også og som jeg ved, du gør, Oscar. Og det er jo, øh, når vi snakker om fysisk træning, men så kan det enten være fokus på skadesforbyggelse eller præstationsfremmende elementer. Her er det jo performance. Så jeg ved jo, at jeg laver tung styrketræning. Jeg ved, at du laver tung styrketræning, og jeg ved, at du laver tung styrketræning, Oscar. Og det gør vi jo den simple årsag af, at det er præstationsfremmende, og det øger vores performance. Og det gælder jo især de store løft. Det kunne være squat, det kunne være dødløft, det kunne være noget, hvor man Øh, lavet nogle trækbevægelser, nogle skubbevægelser. Jeg har i hvert fald set jeg begge to også lægge timer i, i gym. Er det, er det rigtigt forstået? Jeg tror jo, jeg tror jo, det, det en ting er, er, performance, det tunge, men jeg tror jo også alt efterhånden 2004 materiale, der er ude. Hvis du igen ikke overgør dig og tror, at du er hulk eller he-man og tager for tunge vægte, som du ikke kan håndtere, så er det jo også skadesforbyggende. Altså at styrke strukturen, øh, ikke glemme, øh, synes jeg jo er vigtigt, kår, ryg og mave, de får sjovt nok det hele til at hænge sammen. Ikke? Men selvfølgelig er, er benene vigtige, og det er jo også, Altså, jeg har selv et vertical leap på øh, 5-6 cm, så det er jo fedt at se Oscar der springe op i luften og slå en, en, en fed smash, øh, højt op i luften, ikke? og det hjælper det også, P. nu tænker jeg på squats, etc., cetera, et cetera. så det, det er bare en god idé. Det, det er sendt ud i æderen, og jeg håber, vi håber, I, I lytter derude og får, får lavet noget, noget styrketræning, og ligesom Godt siger, jamen den her øh, langsom progression, den, øh, det er den, der vinder på sigt. Der er et element, vi hverken har nævnt i dagens podcast, men som vi skal forbi, og det er jo, at øh, vores udfordringer er jo startet, Oscar. Og vi har jo lagt den første udfordring op. Jeg vil anbefale lyttere og seere, de går ind forbi YouTube og ser. Øh, måske kan man få en lille teaser ved bare at kigge på mit smil, når jeg snakker om udfordringen. Men vi skal jo også have en ny udfordring i bogen, og jeg tænker om vi måske ikke skal udfordre, eller hvad skal vi sige, integrere den ultimative paddelnørd, vi har med ved bordet. Jo, god idé. Så øh, har du en øh, noget i tankerne? Jamen øh, en kryds. Jeg vil gerne kalde øh, godt ind til at overtage min plads. Jamen du hedder Alex til at overtage din plads i den første, så øh, jeg vil gerne have Mester Hansen med øh, til at spille en kryds mod dig. Det er jo øh, en spillemæssig udfordring, men også en mental udfordring. Jeg ved jo i vores krydsdueller, Goss, der står dem sidst jeg talte 247 mod 51 i din favør. så der må være en, øh, en stor øh, favoritværdighed der, der er på den anden side af bordet. Ja altså du er... Øh... hvis det var poker vi sad og spillede så vidste jeg godt at du løg. Ikke? Det er helt, <laughs> de, de, de tal hænger altså ikke helt sammen. Jeg havde måske en, en lille edge i starten, men du har du har, du har altid været der, der er jo nogle gange noget med øh, med matchups og jeg øh, jeg har generelt sådan, når jeg tænker okay hvis bolden går over i dansk paddle 20 gange, så vinder jeg bolden. Desværre føler jeg bare sådan, at når bolden går over 20 gange mod Mark Møller, så taber jeg stadigvæk bolden. <laughs> og, så, så de der tal, det var, det var lidt øh, fisket ud af den blå luft. Jeg er ret sikker på, at jeg er bagud, og øh Desværre er jeg heller ikke 22 længere, selvom jeg nogle gange opfører mig som en på 22. <laughs> så, så favoritværdigheden går til Mark Møller, men jeg, jeg føler, at jeg kan stadigvæk kan være med til at spille om det. Så jeg, så jeg, jeg, jeg giver mig selv en, en, en lille chance. Hvis jeg performer godt, så kan det være, at der kommer en overraskelse. Ja, tak. Det, det kan vi kun anbefale jer at, at følge med på, på YouTube og på Instagram. Og I kan selvfølgelig få fat i mig Oscar. Oskar. Instagram, hvor det er Mark, uh, Movie Game, eller også I kan få fat i os på mail inden Men ellers er vi faktisk igennem dagens plan. Og har du noget, har du en sidste kommentar, du vil tilknytte det der afsnit? Du spiller fedt. Det er, det er korrekt, men I spiller fedt. <laughs> så, så, jeg vil gerne knytte en kommentar, fordi jeg har tænkt lidt over det. Nu uh, har I jo inviteret mig med ind og det øh, har jeg jo vidst et par dage og, og tænkt sådan lidt hvordan går snakken fordi jeg vidste ikke rigtig hvordan og hvorledes og et eller andet ting det er jo nu har vi været lidt over det nationale som jeg selvfølgelig er det interessant med det øh, internationale, men der er stadigvæk et niveau op jeg synes jo det mest interessante er det nationale og også for lytterne her som jo følger med på øh, på dansk niveau og så videre ikke? Øh, nu snakker vi lidt om favoritværdigheden til øh, til DM. Jeg synes, jeg har set en udvikling, hvor jeg virkelig kan se, at nu er jeg jo så heldig eller så privilegeret stadigvæk at få lov til at være på træningsbanen med jer to. Jeg synes virkelig, jeg har set en udvikling i bevægelse, forståelse for spillet, ting, jeg kan suge til mig, ting, jeg kan lære af, og øh, jeg vil faktisk afslutte programmet med at sige, at jeg føler, jeg sidder i studiet med øh, Danmarks bedste Venstre og Danmarks bedste højre sidespillere, wow. Mark Møller wow. og Oscar Sepper. Wow. Er, jeg jeg, jeg, jeg tror du skulle til at sige Oscar Sepper og Gustav. <laughs> <laughs> jeg, er, jeg er meget syg. Men, og jeg kan finde på at sige mange ting. Men, men lige der, der der føler jeg mig faktisk om at eller ret overbevist om at jeg føler, I lige har øh, skruet lidt på, på nogle knapper. Øh, også skal vi øh, det er jo en en ting som vi ikke har nævnt, men jeres udvikling også kigge lidt til højre, kigge lidt til Sverige. Øh, Andreas Johansson, øh, fantastisk træner i Sverige, øh, fået noget sparring med med dem, hvor der lige er et et niveau op. Vindal Vaskes øh, diverse svenskere nu ellers hedering, øh, som jo spiller med på øh, World. Paddeltur niveau en gang imellem, ikke? eller Premier Paddle-niveau. Så, øh, så ja, jeg føler, at I har skruet på nogle knapper, og det er fedt at se. Vi, øh, vi er enormt glade for Rosen, og det betyder meget, især for en øh, lidt ældre højreside her, der måske har en karriere, der stille og roligt lakker mod inden. Øh, jeg er egentlig så godt humør, at øh, jeg tænker, vi måske inviterer Gost tilbage i studiet til et afsnit mere. Det var en god idé. Jamen, er det så ikke øh, det, vi lukker af på? Lad os gøre Tak fordi I så og lyttede med. NFL. wow. Den skal, jeg skal have sådan en projekter op derhjemme. Der er bare, køre på, Der er bare køre på repeat. på repeat.